Altså, der er ingen tvivl om, at den her sten, den har en historie, og den her sten, den vil os et eller andet. Den sten vil mig et eller andet. Det er jo en eller anden form for en vandresten. Altså, jeg ved ikke, om den kommer fra Grønland eller fra Norge. Jeg har snakket med flere forskellige folk om det. Det kan man ikke rigtig afgøre. Men det er jo altså en sten, der bevæger sig. Og det, der ligesom er hemmeligheden, det er, at stenen har bevæget sig, og nu bevæger den mig. Altså, vi får en eller anden slags historie sammen. Fordi at vi begge to bevæger os. Den gør det jo selvfølgelig så i sin egen hastighed, som er meget langsommere end min. Altså, jeg har jo på mange områder en alt for hurtig hastighed. Men den sten kan på en eller anden måde få mig ned i hastighed. Og det er jeg sikker på, det føler jeg, at jeg har brug for. Altså, når jeg kommer hjem og har været ude og lave billeder, så putter jeg jo, i dag har jeg jo ikke noget mørkekammer, i dag foregår det hos mig inde i en computer, så jeg står og stirrer forvirret ind i computeren og ser det, som jeg ligesom har været ude og fotograferet. Og der sker altid det samme hver eneste gang. For det første får jeg altid øje på en hel masse ting, som jeg ikke så, som jeg overså, som jeg ikke vidste kom med. Altså, jeg bliver altid meget overrasket, når jeg kigger på mine egne billeder første gang. Og derfor gør jeg mange gange det, at i stedet for ligesom at gå hjem og kigge på billederne forholdsvis hurtigt, så venter jeg lidt med at kigge på billederne, fordi det er svært at vente med at kigge på billederne, ligesom det kan være svært at vende sig til tavshed. Men hvis jeg for eksempel lader være med at kigge på billederne med det samme, hvis jeg lader dem ligge i en uge eller 2 uger, ja, så sker der jo det, at så er det jo på en måde en anden, der kigger på de billeder, end den, der ligesom har lavet billederne. Altså man kan sige, at jeg har ændret mig, altså jeg har forandret mig, jeg er i hvert fald blevet 14 dage ældre, og jeg ser så nogle ting, som jeg enten har glemt, at der var, da jeg lavede billedet, og derfor bliver forbavset over, at de er der. For eksempel på den sten, jeg har lavet i dag, der ser jeg lige pludselig, når jeg kommer hjem, det lagde jeg ikke mærke til, da jeg lavede billedet. Der er en masse små mosser, der er en hel masse små svampekulturer, som åbenbart bor på den sten. Så når jeg ser stenen, så oplever jeg jo en kolossal ro inde i den sten. Altså, det er ikke sådan, at jeg ville ønske, at jeg var en sten, men jeg kunne godt forestille mig, at jeg netop kan finde noget af det, som jeg mangler inde i den sten. Altså en selvberoende, altså en slags hvilen i sig selv. Den sten har jo stået der utrolig lang tid, men den har jo sådan set også bevæget sig. Men den har altså bare en helt anden hastighed, end jeg har. Og der tror jeg, for at tage som et eksempel, at jeg kunne lære noget af den stens hastighed. Jeg kunne lære at blive lidt langsommere, finde lidt mere ro i mig selv, og måske få stillet noget af den sult, som jeg faktisk selv har, efter det jeg mangler.